skal vi egentlig? Dig og mig, vi skal en tur til Pandrup, og du skal op og have en omgang stry i badminton. Nå, så det tror du. Jeg synes, det er fedt, hvordan vi har fået foden indenfor heroppe. Jeg synes, byen har vist os en kæmpe tillidserklæring ved at ringe til os, når de skal have solgt deres hus. Hold lige ind her. Hvad skal du? Hold lige. Hvad skulle du? Det er fordi, jeg lige får hus til salg. Det er sgu da fedt. Det skal vi da have fejret. Skal vi så ikke køre en tur tilbage i stedet nu? Det gør vi.